Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne vise jer nogle ting, jeg har købt. Det ene, det er en figur fra Harry Potter-universet. Det er en Dementor, og den er lavet af Noble Collection. Det er nummer 7 i rækken af 10. Og hedder Magical Creatures. Jeg synes, den er rigtig flot lavet, med rigtig mange gode detaljer. Og så har den et diorama bag sig. Hogwarts. Det er sådan rigtig fint at have stående, fordi den netop er kommet i sådan en flot montre. Og det andet, jeg vil vise jer, det er, at jeg har købt nogle booster packs fra Star Wars Destiny, hvor jeg har fået to nye karakterkort, hedder det. Det er et kortspil, der er forholdsvis nyt af Star Wars, som I kan se. Og jeg er medlem af en side på Facebook, hvor vi eventuelt godt kunne tænke os at mødes og spille nogle turneringer og bytte nogle kort og sådan. Så hvis I har lyst til at komme derind, hvis I spiller spillet eller samler på kortene eventuelt, så hedder den bare Star Wars Destiny. Og ja, man kan blandt andet også få sådan nogle fine lommer til, så man kan beskytte sine kort, lige så vel som jeg har dem her i nogle andre med Ray og BB-8. Så hvis I gerne vil se nogle flere af de ting, jeg har af Harry Potter eller Disney eller bøger, også i den genre, fantasy, Star Wars, så må I meget gerne følge mig her på YouTube. Og I kan også finde mig på Facebook og skrive mere der, hvis I har lyst. Ja. Men tak fordi I kiggede med, og fortsæt god dag.